Altså, jeg er en slags Ole opfinder. Jeg kan godt lide at finde nye måder at gøre ting på. Vi kunne ikke finde en vakuumpumpe i handlen lige omkring hjørnet, så er det jo nemmere at stribe et køleskab, end at prøve at gå den lange vej. Sådan en bil er ikke særlig stor i sig selv, men den skulle kunne foldes ud, så man kunne have alle maskiner og alting på ladet, og så stå og arbejde direkte for den her bil og producere de proteser, der skulle til. Tingene er lykkedes, når processen fungerer perfekt. Altså, du kender selv, hvis du får en ny sko, det føles meget godt det første kvarter, ikke? Altså, når du er gået 5 kilometer, så gør det af. Det her, det er sådan en proces, der har gået alt for længe. Mod at ejermanden fik en ny, så var jeg så heldig at få lov til at kunne sende den her med hjem som en slags souvenir. Jeg oplever, at folk, når de får en protese, at så giver dem et boost i deres liv. De går ud og kan gøre ting, og de får jobs, og de blomstrer som mennesker. Altså i det hele taget, så giver det jo et overskud at blive helt igen. Det sjoveste, det er, når du laver et projekt, og du hører om det 5 år senere, altså at det der frø, der blev sået, at det faktisk egentlig blev